se, så er der jo stort set ikke nogen tilhængere på stadion længere, undtagen de nordjyske. Og jeg ved ikke, om de har tænkt sig at blive her til i morgen aften, når de først der finder ud af, om de går videre ved EM-turneringen, eller hvad de gør. Fordi i aften, der virker det ikke til, at de gider at gå hjem. Og det er nok noget af det absolut fedeste, vi nogensinde har set fra en tilhængerfraktion. Det er også første gang, de er med ved EM Nordjylland, og det skal jeg love for, at de har tænkt sig at nyde lige så lang tid, de overhovedet kan. Sådan tror jeg, at nordjyderne de bliver ved hele natten lang. Det er fedt. Og så kom Will Grigg engang på banen. Det er jo det mest utrolige af det hele. Tak her fra Parc des Princes.